Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne efter et like, hvis vi kan ramme de der 200 likes, så bliver jeg sygt glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som er fra løven den her gang, som vil spørge: hvad vil du helst have, en skildpadde eller en papegøje, eller kan du bedst lide krybdyr eller fugle? Og jeg kan nok bedst lide papegøjer, jeg synes de er søde, så det vil nok være det lige af de her to valg. Men jeg vil gerne høre, hvad I synes, skriv ned i kommentarfeltet, og husk at stille mig nogle spørgsmål. Fordi så kan det være, at jeg tager jeres svar med i en video. Nå, lad os hoppe tilbage. Vi skal finde ud af, hvad for nogle alibier de forskellige ansatte her har. Fordi der er sket et eller andet her. Der er en violin, som er blevet skiftet ud. Og det er noget værd noget. Så vi skal finde ud af, hvad for nogle alibier folk har. Der må være noget, der ikke stemmer overens til anden. Det må der altså. Hvad er dit alibi her? Jeg var i studiet under prøverne. Og jeg kan ikke efterlade Janmærerne efter dem selv. Ja, det er ikke ham der i hvert fald. Det er ikke dem her. De stod der jo inde. De stod herinde. Efter Karinas prøve, så tjekkede jeg optagelserne i studiet sammen med Ivo. Okay. Ah. Tror du, du vil være i stand til at komme tilbage til at filme? Jeg vil nok sige, at oddsene er 50-50. Jeg har allerede prøvet at spørge efter en ny violin. Jeg føler, så er så ked af det overfor Karina, så jeg bliver nødt til at prøve at se, om jeg kan finde en ny til hende. Jeg var i studiet lige siden Karina blev færdig med hendes performance. Jeg tjekkede, om alle sammen havde planer for showet, og tjekkede optagelserne og så videre. Så du var i studiet også. Jeg så ikke, at der var nogen, der kom herind eller ud, indtil Emilie og Keith kom tilbage. Det ser ud som, Ivo og folkene her, de har et solidt alibi. Yeah, that's an alibi. Make sure you remember it. Føler det ham der, den blå gut, han godt kunne have været et eller andet sted, kunne ikke det? What's up? Undersøger du tingene? Hvor var du under prøverne, Keith? Jeg tror ikke, jeg så dig indtil lige før uheldet skete. Jeg var lige nede på den etage nedenunder for at spørge om assistent Pokémon, som kunne hjælpe mig med at finde Porygon, eller hvad? Hvad skete der med den Pokémon? Altså, den dukkede ikke op, og da jeg skedulerede tiden så for at tjekke, så viste det sig, at jeg havde mixet datoren op, og jeg havde skeduleret til en forkert tid, som assistent Pokémon skulle komme. Så jeg løb tilbage til studiet for at lade Ivo vide det. Så det er alt de problemer handlede om. Løb du ind i nogen på vejen tilbage til studiet? Ja, som jeg husker, så løb jeg ind i Emilia, og hun var lige blevet færdig med at tale med Max og Olga. Okay, det er Keith's alibi. Okay. Tim, be sure you remember what people told us. Jeg prøver at huske, hvad folk siger til mig. Hvad skete der der? What's up? Så du var den, der var skyld i at skedulere om at styre de assisterende Pokémoner? Ja, det er rigtigt. Jeg er virkelig ked af, at jeg lavede en fejl. Både for at proppe dig i en farlig situation. Ja, næste gang så hold lige lidt ekstra øje. Bare rolig. Ingen af os kom til skade. Vent lidt. Ja, vent lidt. Hun er også i orden. Jeg var sammen med Jo. Ja, hun var også travlt. Hun er ikke noget vigtigt. Og efter Karina tjekkede omklædningsrummet sammen med Max og Olga. Men du kom tilbage til studiet alene. Gjorde du ikke det? Var du i stand til at finde Max og Olga? Nej, faktisk ikke. De så ud som, de begge to havde ret travlt, så jeg fortalte dem bare, at jeg havde brug for at gå i dem døren. Og jeg ser, mødte du nogle andre? Og jeg husker det. Jeg løb ind i Keith nær studiet. Nær studiet? What? Keep gathering testimony. Men det var et andet sted, han var. What? Jeg løb ind i Keith på vejen tilbage til studiet. Han stod nær indgangen, men han så meget deprimeret ud. Det var meningen, han skulle rapportere til Ivo, da han lavede en fejl med assistenten Pokémons skedulering. Og du kom tilbage til studiet efter det, okay? Ja, det er rigtigt. Okay. Mand, et uheld som det, og så lige foran præsidenten. Hvad kommer det til at ske med showet? Ja, okay. Ham der, han er heller ikke en. Lad os komme ud og så spørge nogle andre. Jeg tror også, vi skal snakke med Max og Alger. Eller no. Var det ikke hende? Det er bare sådan en prøvedame, der står en heroppe.
Hey, hvorfor kigger de sådan på hinanden? Jamen, det ser ud som om... Lad os se, hvad de siger. Det er på tide at finde ud af, hvad for nogle specielle talenter, der i sandhed er bedre. Den siger, at den var i stand til at dufte forskellen på de stykker mad, som din med sin tunge. Oh, okay. Den siger, at lave vasketøj super ren med ultrasonic bølger er mega sejt. Men det er som at sammenligne leopard berries med orange berries. Altså, vi kan ikke efterlade dem sådan her. Hvad tror du, vi skal gøre? Kan vi få dem til at kæmpe mod hinanden? Okay. Det var slet ikke det, jeg ville. Hvad i alverden har Ekans... Det er ikke normalt, at de prøver at kæmpe med andre Pokémoner. Hvad er det, der får Ekans til at gå amok den her gang? Jeg håber, de kan blive venner, før de starter med at filme. Det bliver måske svært nu. Jeg tror, de er irriteret af Pokémonerne, fordi de skal vente så lang tid, fordi tingene... Vi skal ikke komme i vejen. Okay, chill out, man. Magnemines talenter er alle mundæne og ubrugbare. Tror du? Nå, okay. Okay, det er bare noget gøjl der. Det er seriøst bare noget gøjl. Jeg har det. Vi smutter lige ud igen. Altså, noget mystisk. Seriøst noget mystisk, ja. Vi kan ikke komme nedenunder, vel? Det tror jeg overhovedet ikke, vi kan. Hvad har vi herinde? Var det her, Olga hørte til? Ja, det var. What do you want? Dig igen. Hvad vil du nu? Okay. Kom så, du er en detektiv. Lad han ikke skræmme dig. Kom så, du bliver nødt til at spørge om, hvad du har tænkt dig at spørge hende om. Hvor var du, efter vi blev færdige med den første prøve? Jeg blev i mit omklædningsrum. Jeg har gav Perugly en god kamering. Hvad hedder det? Brumkam? Ja, okay. Kom der nogen forbi på det tidspunkt? En af de ansatte kom og kaldte på mig. Jeg svarede, selvom jeg ikke åbnede døren. Og jeg ser. Og en eller anden er kommet hele vejen ned for at hente dig. I det mindste kunne du da åbne døren for dem. Kom så. Nu hvor jeg tænker på det, så er der skidt der faktisk noget mærkeligt bagefter det. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Keep gathering testimony. Hvad skete der så? Hvad var det her mærkelige ting? Der kom nogen og slog på døren. Jeg kiggede gennem det lidt tågede glas, der er i døren. Men jeg kunne ikke se nogen derude. Kan jeg vide, hvad det handlede om? Okay, hvad kan du? Ja. Og sikke gav. Lad os tale om, hvorfor du ikke har taget en lur. Miau. Hvad var det, I lavede, efter vi blev færdige med prøverne? Miau, miau. Og du kom tilbage til omklædningsrummet for at tage en lur. Olga gav dig en god... Igen. Brushede den. Og så din hår er helt perfekte. Og det kan jeg virkelig godt se. Okay. Okay, det lyder som om, at hendes alibi er tight nok, fordi hendes Pokémon også siger det samme, ikke? Så det er nok okay, det der. Selvom hun er lidt en douche, hende der. Så mangler vi kun den højre side, vil jeg mene. Skal vi lige tjekke unden hos de her de afviklerne, hedder det. Hvad sker der nu? Undskyld mig. Hey, hvad foregår der? Eller hvad er der galt? Undskyld, omkring uheldet, der skete tidligere. Det lyder som om, at det blev gjort med vilje af en eller anden. Hvad? Men hvem er så den skyldige? Det er vi ved at undersøge nu. Det er derfor, jeg gerne vil høre, hvor alle sammen var under prøverne. Vi var her hele tiden. Ja, vi holdt øje med studiet herfra. Okay, jeg tror, det vil være for besværligt for mennesker her i kontrolrummet at løbe ind og skifte violinen. Ja, de er også rimelig... Tim, be sure you remember what people told us. Yes, de er i orden. Ja, jeg tænker også nok, de ikke rigtig kunne noget. Indtil videre er det kun en, der rigtig kunne have bevæget sig rundt, ikke? Altså, der er kun ham her, gutten, som også kunne have gjort noget. What? Og du er stadig ved at lave en undersøgelse. Pas lige på med at spille detektiv. Spille detektiv? Der er ikke nogen, der spiller noget her. Max, du gik ud af studiet, da den første prøve var gjort, ikke? Ja, jeg tænkte, at når vi nu havde gennemgået manuskriptet,
så kunne jeg lige så godt gøre det herinde i, herinde i omklædningsrummet, mens jeg ventede. Var der nogen, der kom forbi derunder? Åh ja, der kom et medlem her og kaldte på mig, men jeg var i midten af en eller anden af noget, så jeg kunne ikke rigtig åbne døren. Men jeg sagde, at jeg ville komme ud med det samme, og så han så ikke engang rigtigt den her person. Okay. Tim, be sure you remember what people told us. Ja, ja, ja. Har han mere at sige? Nej. Hvad med Pokémon? Chat! Og så du så tv, og du siger det bedste ting på tv'et. Og du er rim, du selv er den bedste tv. Hvad gjorde du og Max, da du var færdig med den første prøve? Chat! Du kom her tilbage, og sammen. Det ser ud som om, jeg hører, at du sagde et eller andet med, at du er glad for at se Max. Hvad sagde han? Han ville give dig en snack her tidligere. Men vi snakkede ikke om din snack. What? Nogen kom og kaldte på dig, og de bankede på døren og sagde noget, åbenbart. Det har måske været Emilia. Chat? Er Emilia en person eller en Pokémon? Hvorfor spørger du om det? Chat. Åbenbart kom der en Pokémon forbi også. Udover den person. What? Chat? Den ved jeg ikke hvem dog, men måske var nogen, der løb ind i døren. Chatto siger, at det var overrasket over, at så overrasket, at den kom til at råbe. Hvad? Ja, jeg tror måske, det ville være overraskende. Hvad var det for en Pokémon? Hvad gjorde Pokémonen så? Den løb afsted med et slags råb, ifølge Chatto. Hey, kunne du vise os, kunne du efterligne det der, din efterligningsfærdighed igen? Kan du det? Chat. Prøv at give et andet signal for at se, hvad der sker. Giv det et skud. Okay. Så hvis vi snapper vores fingre. Nice to meet you. Godt at møde dig. Hey, det er Mr. Gravens stemme. Vi får et eller andet spor, tror jeg, ved at gøre det her. And cut! Ja, og det må være Ivo. Og hvad med det, hvor er det med det der look der? Prøver du at være helt cool, eller hvad? Hey, slap af. Jeg prøver at gøre det bedste. Okay, lad os lige adjust color. Hvad gør den så? Så gør den ikke noget. Okay. Hvad siger den? Hvad Get out of my way. Hvis nogen råbte af mig som der, så ville jeg i hvert fald få et hjerteanfald. Selv hvis det var en prank. Og jeg tror, vi ville få et noget info om, hvem det var, der havde gjort noget. Jeg synes kun, det virker sådan, at det kan være Keith, der har gjort noget. Hey, Tim. Og er du ved at lave fremskridt med dine checks? Kom så, du burde vide, hvad du skal gøre. Er der noget, vi ikke har tjekket endnu? Ligesom studio, subkontrollerrollet og dressing room for the performers. Jeg har vel egentlig ikke talt med alle derinde. Og hun sagde, der kom en Pokémon med. Yes. Efter min performance, så gik jeg tilbage til backstage her med min violin. Ivo spurgte dig, om du ville gøre det, ikke? Så du nogen, mens du gik her tilbage? Jeg husker det desværre ikke, sorry. Jeg skulle have holdt mere øje. Undskyld, det skal du ikke tænke på. Yes. Ja, vi har ikke talt med. So the culprit is... Wait, what's that? All of our suspects have alibis? Jeg har ikke lyst til at pege fingre, men det har måske været Olga, som stjal min violin. Hvorfor siger du det? Olga spurgte mig et par gange før, om jeg var villig til at give mig hendes violin, men selvfølgelig sagde jeg nej. Selvfølgelig, din bedstefar gav den, lavede den til dig. Det er rigtigt, men jeg har ikke... Det så ikke ud som, at Olga var klar til at give den op, så hun har måske planlagt noget ligesom det her. Det ser ud som, at Olga har et motiv alligevel, så vi kan ikke bare beslutte, at hun er... Hun er den, der har gjort det, bare på grund af det. Creaky. Nej, det er heller ikke noget at sige. Men det er mærkeligt, det der med, at det var en Pokémon. Nå, det her, det er besværligt at finde ud af. Jeg havde ikke regnet med, at alle havde et alibi. Det her kan kun betyde én ting, at den skyldige... Hvad gjorde den skyldige? Altså, der er ikke nogen skurk, det er jo det så ikke, fordi det ved jo, der er. Men at han har lavet et falsk alibi, tror jeg. Det er rigtigt. Skurken har brugt en eller anden slags trick for at lave et falsk alibi.
Når det bliver sagt, så tror jeg ikke, at der er nogen, der arbejder i substudiet af kontrolrummet, som havde tid til at gøre noget så stort. Det må jeg give dig ret i. Vores mistænkte er en person, som arbejder på deres eget. Det må være på deres egen måde. Det må være Max, Olga, Keith og Emilia. Du tror ikke, Emilia er. Jeg ved, hvad du føler, men en detektiv bliver nødt til at være objektiv, når man kigger på alt. Stadig så tror jeg, vi har brug for noget mere information. Lad os se, om der er nogen aldre, som ved, hvad der foregik uden for studiet. Ah, my god. Nu må det også snart være slut, det her mysterium. Det er godt nok langt. Er det op ved de her folk her igen? Tjekker lige her. Fordi nu skal vi ikke til at spørge dem alle sammen igen, vel? Nej, de er done. Ja, de er også done. Hvad med dig? Okay, det er seriøst bare fjol. Det er fint. Ja, der er virkelig ikke noget her. Okay, lad os lige måske bare snakke med hende der Olga igen, for nu har hun nu mistænkeligt gjort hende. Og jeg vil lige benytte til at prøve at spørge hende om nogle flere ting. What do you want? Hvad vil du have? Så åbenbart så diskuterede du om at få fat i Karines violine et par gange med hende. Og hvad så hvis jeg gjorde? Du skal ikke fortælle mig, at du regner med, at jeg har gjort noget med det her. Jeg vil aldrig ødelægge sådan et instrument, selv hvis hun sagde nej. Undskyld. Jeg er en, som er værdig af den violine. Det var meningen, at det skulle blive min. Wow. Okay, skift til noget andet at tale om. Okay, voldsomt. Okay, så hun vil faktisk meget gerne have den violin. Hvad sker der for det? Slap af, dame. Så hopper vi altså lige herind. Okay, psykopat nok. Dig. Kunne du have fundet på det, varmester? Kiki? Så du gik rundt i omklædningsrummet under optagelsen. Gjorde du det? Så du kunne fortælle os noget om det? Så du gik forbi omklædningsrummet for Proclis partner. Gjorde du ikke det? Hvad skete der der? Der er nogen, der sparkede døren ind, da du bankede på. Gætter på, at det var Pyrocly. Pyroclys er alt for sneversynet. Jeg er sikker på, at det var i dårlig humør, fordi at du bankede på døren. Du burde komme forbi senere. Bla, bla, bla. Kiki, Pyroclys partner blev sur på dig. Du mener, Olga var i Max's omklædningsrum. Kiki. Så du blev råbt af, da du bankede på døren, siger du. Du hørte, kom ud af min vej. Så det var virkelig Olga. Jeg mener, Olga sagde, hun var i hendes eget dressing room, og Max sagde heller ikke noget om, at hun var i hendes rum. Hey Mimiku, gik du ind i omklædningsrummet, når det alt kom til alt? Kiki, du løb så hurtigt, som du kunne. Nå, jeg gætter på, at du ikke har nogen idé om, hvad der foregik så. Det er måske Olga så. Kiki, det har ikke noget at gøre med dig. Det har ikke noget at gøre med dig, som altid, men det ser ud som om, at blive afvist er hårdt. Du skal ikke være så deprimeret. Du skal nok få en anden chance snart. Han er ret. Du skal bare blive ved med at være motiveret. Jeg er sikker på, at der er nogen, der vil opdage, at du har talent en eller anden dag. Bare rolig. Haha. So there's a fake alibi, and there's Mimikyu's knock to consider too. What are you thinking, Pikachu? Yes, of course. It all makes sense now. A bolt of brilliance. Tim, the culprit is Olga. Jeg ved, hvem det er. Den skyldige har brugt et trick til at få os til at tro, at han var et sted, hvor han ikke var. Et trick? Ja, det er rigtigt. Emilia havde et alibi for skurken, så hun kunne hjælpe os med at finde det ud. Kom så, Tim. Emilia? Hvad siger hun? Der er noget, jeg gerne vil spørge og vise dig, Emilia. Hvad har du brug for? Du sagde, at der var nogen, der bankede på dørene for, der er nogen, der bankede på dørene for Olga og Max's omklædningsrum, da du besøgte dem. Kan du vise mig, hvordan? Jamen, jeg er sikker på, at det ikke er noget specielt. Der blev banket på 3 gange. Et hvert medlem her ville gøre det samme. Så det er det trick, som gutten, den skyldige, brugt. Nu er det på tid, at vi får alle sammen herinde. Ja. Yeah. What? Okay, lad os lige finde ud af, hvad der sker her. Jeg tror, det er Olga lige nu, baseret på, hvad jeg tror.
Nu må jeg lige se, hvad der sker. Fordi hun har været, der var en Pokémon uden for en dør. I figured out the truth behind the accident. What are you saying? That one of us here is the culprit? Yeah, just what do you mean the truth? We're all friends here. Can't say I appreciate the insinuation. Come on now. Let's allow Tim to speak his mind. Thank you, Hiro. Here it is. I'm not one to mince words. The culprit is... Det bliver Go spændende. On. You know who it is, don't you? Altså, det er spændende, om det er rigtigt. Det kan godt være, det ikke er det. Men jeg vil tro, det er Olga. What's that? I guess I still have a lot to teach you. Why don't you give that another try? Nå, det var så ikke rigtigt. Så vil jeg nemlig tro, det var Keith. Fordi han har løbet rundt. Oh my god, det her det bliver helt forkert jo. What's that? I guess I still have a lot to teach you. Hvorfor? Why don't you give that another try? Så må det jo være Max. Max, it's you. You're the one. Det er fordi, han får fuglen til at gøre noget. Oh, come on. Is this some kind of prank? What on earth would I have to gain from busting up someone's violin? Nothing. If the violin really was broken. But it isn't broken. That one was a fake, wasn't it? A fake violin? Oh, what an imagination. How could you come up with a theory like that? You tell him, Tim. The cues... Ja, jeg er faktisk ikke helt sikker på beskeden indeni. Vi har et bevis på, at den var fake, fordi der ikke var nogen besked indeni den. We checked the pieces of the violin, but there wasn't a message on them anywhere. Karina told us that her violin had a message written on it from her grandfather, which means the broken one couldn't be hers. A written message? I never noticed such a thing on it. Right. That's because it's written on the inside. It's something only Karina could know, since she watched the violin being made. Right. As a child, I played at my grandfather's workshop. He inscribed a special message for me, and it was written on the inside. You see? And now that proves the broken violin must have been a fake. But where's the real one? I think Max probably knows. But no! I haven't done anything! Listen, the whole time the violin was backstage, I was in my dressing room. How could I be in two places at once? Yeah, oh boy, this is where you take down his alibi. Det er et godt spørgsmål. Altså, det er jo Mimikyu, som var i hallway'en. Come on! We got this far, don't mess up! Jeg har slet ikke styr på det. Actually, my guess is it was Chatot in the dressing room. You probably used a trick like this. Gotcha! I'll be right out! Oh, yes, that's exactly what I heard. Admit it! Admit it! Chatot, be quiet! You just made it seem like you were still in that room. And then you swapped the real violin that was backstage with a fake. You have to admit it! You have to admit it! I had no choice. My popularity's been sagging. I wasn't sure the show would get picked up again. And if it didn't, I knew I'd be let go. I couldn't pay back my debts. I'd be finished! Oh, Max. You were wrong. I was going to have you continue as our host. What? But... Everything I did! I'm really sorry, Max. But I'm afraid I'm going to have to call the police. Det er godt, jeg er en elendig detektiv. What a fool he was. In the end, he was the one who didn't believe in his own talent. Ej, hvor jeg ringe. Hey, you guys! I found the videos! Endelig! What's wrong? Why is everyone hanging out here? Hvor lang tid har du brugt på det, dame? So Max was the culprit all along. Skurken var Max. Så er den sag sluttet. Nå, lad os komme tilbage på sporet. Tjek videoen.
Og det er så noget, vi gør i næste afsnit. Tusind tak, fordi I er med som altid. Det er jeg super glad for, at I gør. Efterlad de der likes, og det her, det var Detective Pikachu. Skriv en kommentar, så kan det være, at I kommer med en video. Vi ses. Hej.